Hvad står altså om Protein Tryk her? I dag der har jeg været ude og købe det sidste af mit fyrkeri her i år. Og jeg var i Hjem og Fix og har Nyborg for lige at købe lidt. Og jeg købte Hjem og Fix, der købte jeg et Falcon batteri, viftebatteri, vinkelbatteri med 30 farverige bomber. Og det ser sådan her ud indvendigt. Og kaliberen den er fin. Jeg ved ikke lige hvor meget kaliber der er i. Ja, og der er 187 gram krudt i. Og ja. Jeg købte det, fordi alle mulige andre, de synes det var rigtig godt og sådan noget. Men ja, og i Nyborg, der købte jeg 200 heksyg bare for at have noget småt. Jeg har altså købt et julesortiment derfra, men det var fint nok. Der vil komme en video op her senere i dag om, med alt mit fyrkeri, så subscribe og like, så hvad der sindssygt at komme en video her senere i dag. Tak fordi I så med.